Jo, alle sammen, det har hun her, og i dag så vil jeg lave en video omkring DEP-eksamen. Desværre er sådan noget, jeg kan optage fra starten af og derefter, fordi at batteriet var gået på den her kamera her, så nu har jeg lige opladet den. Nu kan jeg komme med min sådan mening med det. I hvert fald, da jeg vågnede, så, eller dagen inden, så var det, at jeg havde læst lidt, meget lidt på det. Mest fordi, at jeg slet ikke husker noget af det, og fordi, at vi ikke måtte have nogle noter med. Så var det, jeg tænkte, okay, jeg læser lige noterne lidt igennem. Det var faktisk sådan rimelig gode noter, det var sådan mest punktformsnoter, men det var i hvert fald gode ting, som man kunne ligesom lige tænke, hey, lige få klokkerne til at ringe igen dagen inden. Det var det, jeg gjorde i hvert fald. Og så til selve eksamen, så var der mange multiple choice opgaver, der det var næsten faktisk halvdelen. Det var faktisk halvdelen af selve eksamen. Det var bare punkt for, eller undskyld, det var multiple choice opgaver. Så det var enten svar A, B eller C. Og de forskellige spørgsmål, det var sådan meget basic, dep, så hvis man kommer til at dumme, så ved man, at man ikke kan finde ud af det i hvert fald. Nu ved jeg ikke, hvordan det er gået, og i hvert fald, jeg vil helst ikke sige, hvordan det er gået, fordi ellers så ender det bare med, at de giver bagslag. Men i hvert fald, jeg har i hvert fald svaret på alle spørgsmål. Eller, jeg har svaret på alle spørgsmål, men ikke 100% alle spørgsmål sådan fuldt ud. Dem har jeg ikke svaret på, så jeg ved ikke, hvordan det er gået. Selvfølgelig så håber jeg, at jeg består selvfølgelig. Men nu ser vi. Ellers så er det, at der var, som jeg sagde før, multiple choice opgaverne. Så var der nogle korte sætningssvar ting, man skulle svare med at kunne lave. Og så var der en anden opgave, hvor man skulle give nogle længere forklaringer til nogle forskellige ting. Så jeg prøvede at skrive det så godt jeg kan, og jeg ved ikke, om jeg kunne have gjort det bedre, det ved jeg ikke. Det kunne jeg sikkert godt, men ja, det kunne jeg, ja, selvfølgelig kan man altid gøre det bedre jo, men lige i det tidspunkt der, så var der sådan mere, at det var sådan en halv time inden der, så var det tænkt, eller en halv time inden afslutningen. Så var det, jeg ikke vidste, hvad jeg skulle skrive mere, fordi der var ikke så meget at skrive. Men jeg prøvede i hvert fald at skrive så godt, jeg kunne, alle de ting, jeg kunne huske. Og det handler om, det er at skrive til de ting, man husker til eksamen. Uanset om det er rigtigt eller forkert, bare det har relevans til det, så er det, man ved i hvert fald, at man er nogenlunde på vej med det. Især fordi vi ikke måtte have bøgerne eller nogle andre noter med. Det eneste, man måtte have med, det var faktisk, blyant, farveblyant og en lineal, viskelæder, og vi måtte ikke have papir med, men måtte gerne have en ordbog med, fordi vi skulle skrive det på engelsk, men vi måtte ikke for eksempel skrive på ordbogen nogle forskellige noter på den, det måtte vi ikke, så det var sådan, det foregik i hvert fald. Og nu mangler vi en eksamen tilbage, og det er så den mundlige projekteksamen, så ja. Så det kommer vi til at se, hvordan det kommer til at gå. Vi har snakket med vores vejleder omkring, hvad for nogle ting, vi skal snakke om. Og det er mest omkring nogle nye ting. Vi har jo afleveret vores rapport, jo, som de har læst igennem sådan meget af det. Så nu skal vi komme med nogle nye ting, lidt mere nyt, som vi ikke har skrevet i rapporten. Så det bliver lidt mere spændende, i stedet for bare at repetere det, der står i rapporten. Det er jo fuldstændig det samme. Så kom med noget nyt. Det skal vi også snakke omkring. Og selvfølgelig skal vi også vise programmet, og at jeg snakker omkring, hvad for nogle nye ting, der skulle komme på. Hvordan det kommer til at gå, det finder vi ud af efter eksamen. Og ellers så er der ikke så meget at sige andet, at tak fordi jeg har set min video indtil videre. Og at en aller sidste ting, det er, at bøgerne for to af de fag, der kommer til næste semester, altså den fjerde semester, det er blevet udgivet. Og det er to bøger for hvert fag, der var. Lige nu så ved vi kun, hvad fire bøgerne er. Nu skal jeg klare rigtigt. For hvert fag, så var der to bøger, men jeg kunne vide kun to af dem. To af de fag, der var de... to af de fag, der ved jeg kun, hvad bøger her er. Eller godt, jeg har fire bøger, jeg skal købe. Jeg håber, I forstår mig. Jeg forklarede det måske lidt dårligt. Men i hvert fald, det kom til at koste op til 2.000 kroner, hvis man skulle købe det sådan lidt mere legitimt, ikke? Altså, men altså, jeg må indrømme, at det er alt for dyrt. Det er helt sindssygt, hvor dyrt det kan være. Selvfølgelig så får vi SU og sådan noget der, men jeg må indrømme, at hvis nu vi siger, at vi fik 5.000 i SU, så 2.000 går til lejligheden, så er der 2.000, som går til det her lige nu, og så er der 1.000 tilbage til mad for en måned. Det kan jo blive lidt svært,
faktisk. Og det er rimelig svært at gøre det. Så jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme til at overleve med det, men jeg håber i hvert fald, at jeg kan bruge det. Jeg kan overleve med det. Nu ser vi. Ellers så... Ja, vi ser, hvordan det fører hen. Eller jeg skal selvfølgelig nok forklare, hvad for nogle bøger det er. Og det kommer også link, der kommer også linket ned i beskrivelsen. Ikke den her video, men der kommer nogle den her navne ned i beskrivelsen, og jeg skal også nok forklare, hvad de hedder eller sådan noget der i et senere tidspunkt. Så tak fordi jeg har set med. Peace.